Kom nu med den op, hæld den op! Få en mand op, gutter! Død, hvad laver mand? Indad. Indad. Død ind, kom nu, kom. Indad. Undskyld frøken, det er fordi du er så fuld af sex. Hvem er I, bro? Hvorfor skyder I os? Nej. Klassen fik et chok. Timen en dag. Nej, jeg smutter ikke. Smut lige. Hallo min Måske søde ikke mand. steder. Giv at du er smidt tilbage til det dumme lorte perkeland, der burde blive Hvad er der bunket. galt? Fucking perker. Har du mere at sige her? Bliver Pablo sikret, eller hvad? Først og fremmest, jeg kommer efter dig til McDonald's. Gør han? Det gør den i virkeligheden. Nej, han gør Og du er ikke. ikke særlig stor. Hører du? Hvor er de? Nej. Hvad noget?